Så er der armen, så må vi hellere få trænet dem lidt også, og vi tager en helt traditionel biceps curl med vægtstang, og det er min absolutte favoritøvelse til biceps. Som du måske har bemærket, så er det ikke sådan særlig konsistent, hvor mange gentagelser jeg tager. Fordi efter min opfattelse, så er det ikke så vigtigt. Det, der er vigtigst, det er, at du kommer ud på kanten hver gang. Så om det er 6, 10 eller 12, det er ikke så vigtigt. Kommer du ret meget over 12, så skal der simpelthen noget mere vægt på. Kan man ikke løfte 5-6 stykker, så er der for meget vægt på. Men derinde imellem, det er ikke vigtigt.